støttet psykiatrisk medicinsk behandling. Evaluerende samtale af 3. juli. Jeg vil gerne ud. Ja, det er 4. gang. Vi er ved at miste dig inden for den sidste måned. Det kan jo ikke blive ved på den her måde. Jeg vil gerne ud. Ja, det er vi efterhånden klar over. Du må bare forstå, at vi er her for at hjælpe dig. Så længe du bliver ved på den her måde, er vi nødt til at beholde dig. Jamen, det er jo lyden. Lyden af toget. Ud igen tunnel. Vi er her for at hjælpe dig. Hvad vil du så gerne ud efter? Ud igen tunnel. Mod lyset. Det andet sted. Jeg ved, der er en derude. Jeg ved, der er en derude. Det er som mig. En mand til mig. Derude. For enden af tunnelen. Jeg trykkede på stop, Bav! Jeg trykkede på 4! Jeg trykkede på 4! Jeg skulle af! Nu, Berg. Det suser. Lyden af et lokomotiv. Lyden af tog. Ud gennem en tunnel. Jeg holder hænderne for ørerne. Ja, lyden. Og krusen. Hvorfor slår du på kaffeautomaten, Berg? Krusene hjælper. Krusene hjælper ikke, Berg. Pillerne hjælper. Vi er her for at hjælpe dig. Hvad vil du så gerne ud af? Du skal have de piller, du ved det også godt. Er du ikke ligesom mig? Kom nu, Berge. Jeg kender en vej ud. Gå jo. Onde mi giuri di non invidiasso sorta Giove, sed quest Lucia merosa dolcezza. In tunnel. Così suavemente lamenta.
Er du ligesom mig? Det var stærkt med helt mærkeligt træk, det der bjerg. Er du ligesom mig? Okay, så bær en gang igen. Er du ligesom ham? Jeg ved sgu ikke, hvad det er med de plastikhus. Hvordan skal du egentlig altid være så hård over for børn? Er det ikke de her rullebords?